Vi er nu på legepladsen med Sabrina Maria og Lærke Fischer. Vi byder hjertelig velkommen til Vippen! Op og ned. Op og ned. Og vi har lige modtaget en opringning fra en, der hedder Daniel Christiansen, fordi han troede, at der var noget galt. Det var et problem, eftersom han sendte til prøve. Men det var jo rigtig flink af Daniel at vælge, og der er min sko, at vælge at ringe, fordi han troede, der var noget galt. Der var Sabrinas sko. Sabrina vil nu demonstrere rutsjebanen. Ej, vil jeg det? Ej, hvor fedt. Som I kan se, holder hun fast i rebene og kravler nøje op. Hun er bange for at vælte, men det vil selvfølgelig ikke se for jer yngre. Hun vil nu lægge vægten frem på benene. Og rutsche ned. De mindre seere skal ikke prøve det derhjemme. Jeg kan ikke se, hvad det ligner et hjerte, men det gør det. Kom på den anden side. Nu vil Sabrina... det var et sten. Nu vil Sabrina demonstrere den grønne ting. Ja, det vil hun. Man kravler ind i hullet, som I kan se. Derefter løber jeg sådan her. Og så rører hun ligesom lidt rundt. Man kan også gøre sådan her. Det er sådan lidt besværligt, men vi kan prøve. Det er forholdsvis kedeligt, men den stoppede. Jeg vil nu demonstrere gyngerne og vente. Vi optager Sabrina, når hun skal ud. Sabrina kigger rigtig ondt på den. Det er gynger. Sidder fast i en bjælke. Som regel et dæk eller et bræt. Som I kan se, så lægger man vægten frem og tilbage. Præcis som Vippen. Det var legepladsprogrammet.